Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så er jeg en barntur, og den her video bliver nok rigtig lang. Men det er bare sådan, så I ikke bliver fire over noget. Men først så står der egentlig bare sådan bakkegård her indgangen. Og den her så ligger der en til på Kings Plads. Og her så ligger min første hus, men det tænker jeg bare at gennemgå en anden dag. Der plejer jeg i hvert fald tit at sove. Så ja, så har vi lige sådan springvand. Så har vi vores private parkering her med vores bil, vores ene trailer og vores anden trailer, hvor der er to heste. Og vi har også en større trailer, den er den anden, som er sådan en rideskolens, hvor der kan være fire heste. Og så er så fast, der står Fille, som er vores katte. Vi avler katte, ja. Så har vi et skema, og her så er det her, hvor vi plejer at lave bål og sådan. Og så har vi storestal, her. Det kan jeg i hvert fald kan. Og så har vi Søvs Deluxe. Et får, vi har fundet, som hedder Polle. Nej, altså, som ikke rigtig har fået navn til endnu, men vi må godt komme ind i det. Polle, Fribox, Calvin, Felix og Søren Madsen. Og vi ved ikke rigtig, hvor han skal stå endnu. Lige nu står han bare her. Så har vi Sega. Så igen, så har vi sådan 3-6 ledigbokse, som vi ikke ved, hvad vi skal bruge til endnu. Ej, kan jeg lige komme ud af. Og her så har vi bare skabe. Og noget halv, man går på til. Så har vi til og Mille. Freebox. Lulu. Surprise. Men han står andet sted, fordi jeg har noget med ryggen. Junior. Og Kian. Og så har vi Pius. Og så har vi Nemo og Emo. Så det er egentlig bare her. Lille stand. Her er det bare sådan en strilhæske og sådan. Og hvis vi går herned af, så har vi vores folk, og der står også to kattene, der står Ole, og dernede så står Kaja. Og her så har vi vaskerummet, hvor vi sådan vasker hesten sådan. Og her så har vi en masse udebokse, hvor vi kunne egentlig bruge lige nu det. To af de andre sidste er den her Lille, hun er på efterskole, og Romeo, han er altså blevet sult, men det skal vi bare lige fjerne. Militærbanen, eller ikke militærbanen, den er meget lang, så jeg går altså ikke igennem den lige nu. Men ellers så står her en hest, og det er Agnes. Hun er mere sød. Og så går vi lige her, når du så lige springer lidt over, sådan så okay. Så her så har vi military-boksen til hesten, military-hestene. Selvfølgelig har vi også en andre military-heste, men de står bare hernede. Men lige nu så har vi altså kun to. Desværre. Men vi søger nye, men ja. Ellers så har vi har også andre military-heste, men det er bare sådan, ja. Det står, det er lidt svært klar. Og her så har vi nogle af vores kaniner. Og her så har vi egentlig også bare sådan folk. Og der, nogle gange plejer der at kunne køre, sådan, hvis der er, vi laver en aftale med landmanden. Hernede så er der sådan en skovsti og noget til mosen, som ligger meget tæt på. Jeg ved ikke, om I kan se noget af den her fra. Det tror jeg ikke. Men der ligger i hvert fald en mose dernede, som man plejer at rive ned til. Og så her så har vi sådan noget træning, sådan noget. Og herinde kommer ind. Den er lige nødt til at smutte udenom. Men herinde så har vi i hvert fald sådan en sygehest, som I kan se derinde. Og her har vi sådan en gåbrønd, eller skridtbrønd, varmerum og det der vandtræn, det der vandnød. Så har vi sygehesten-boksen, hvis du har en hest syg. Og hvis vi lige skal over her, så kan vi måske gå lidt hurtigere. Her har vi så folden, den store fold. Og heste, normalt heste bare plejer at gå på. Den er meget stor også, men det er mere rigtigt. Ja. Men herinde, så har vi halmhuset. Og det er også bare mere hyggeligt. Jeg plejer altid at være alle kattene derhen, men jeg tror ikke, jeg ved ikke, hvad det er. Og her så har vi vores, hvad hedder det? Galopbane, travbane og tølbane også. Så en gang om året så inviterer vi os til sådan løb eller sådan race rigtig. Med en masse sådan holder sådan arrangementer, det er mega hyggeligt.
Men ellers er det bare sjovt at have det med vennerne, eller øve til og passe det. Vi har jo mega mange islandske gæster. Og så er der bare sådan en tryne derovre. Og hvis man går herind, så har vi opstallernes stalle, og den er meget lille. Men her så står fjordur. Den ved jeg også nogle gange. Nice, Maja Marie. I kan se dem alle dernede. Og så har vi Drifa, Aska, som er min søsters hest. Hej, Aska! Og så har vi Askva. Og så har vi Cosby. Og Tulli, som er spændende. Og hej, Frygia. Du er ved at blive så stor. Han er stadig lidt føl. Nu er så sur. Han er der bare altid og hele folk. Jeg er det samme med Tulli. Hun er bare sådan en lille pony. Er det godt i Tulli? Og her så kan I se, det er mit hus. Jeg tænker også bare, at jeg gennemgår den anden dag. Det kommer jeg i hvert fald helt sikkert til at se. Og der er det så til vores hunde, Fenja og Teddy. Så når de er sådan lidt friske, så kan de komme herud. Ellers plejer de egentlig med at åbne ud i skolen. Så ja. Her er det bare en til den folk. Og her så har vi den store springbane, som tit bliver spurgt til stævner. Og sådan, og har, lige nu står der med PT de her spring. Men der står tit forskellige spring. Og så laver man bare selv en bane. Men når det er stævner, så får man en bane. Og ja, den har jeg i hvert fald meget brug af. Og hvis I kan se dernede, så kan man ride ret langt ned en sti til at komme til den solsikkemark. Og her er skovstien, men den gider altså gå ikke igennem lige nu. Den får I i hvert fald helt sikkert at se på et tidspunkt. Men så rider man bare igennem her, og vi måske gør noget af vejen her. Sådan der. Ja, så kan man i hvert fald ride en rigtig lang vej i skoven. Det bliver hyggeligt. Og her så har vi vores anden springvane, hvor man bare selv sætter nogle springer op lige nu, eller så ikke nogen. Og så har vi bumtræning. Ja. Ja. Og dernede, så kan I se, der har vi en masse folde. Og det er jo egentlig bare sådan nogle, man bare godt må bruge. Oh. Her har vi vores sådan løbetrænings. Den er i gang med at blive lidt større, men lige nu er den bare sådan her. Det er meget nyt. Og her har vi sådan vores westernridning. Ja, det er slet ikke noget specielt, men det er meget sjovt lige at lave sådan noget igen. Nej, ikke hele tiden. Jo. Noget sjovt noget. Her, ja. Og så har vi vores anden stald, og det er sådan lidt til de sådan finere heste på en eller anden måde. Og til parthestene, ja, det er lidt svært. Her har vi, Kato, og Change, og Extra, og Rapunzel, og Dusty, og Golden, og Flower, og de her, sådan opstillet. Og det er, Change også. Hun hedder faktisk Change, men vi plejer faktisk at kalde hende Chanel, så det er lidt sjovt. Her har vi Tequila, og så har vi Rocky, og Fredrikus, Gazepaya, Prince, og Valentino. Og hvis man går hen hernede i bunden, så kan man gå op her, og der har vi sådan vores rytterstue, som der er sikkert med review på, der kan komme med køkken og sådan noget. Og hernede, så plejer vi at sove, hvis der er ridelejre og sådan noget. Så plejer vi at sove her. Det er også mega hyggeligt.
hvis vi så gør noget her, så kommer vi ind her. Og her så står surprise you. Hej Musa. Hej, står du bare helt og lidt? Nå. Han har kendt lige sådan nogle lille, og nu er han bare allerede ude. Åh, han er allerede 8 nu. Nå. Han i stedet. Så har vi Cosby. Nej, Cosby, det mener jeg. Kobe. Og ham rydder jeg nogle gange, bare sådan hyggeskyld. Så har vi en fribak, så har vi Theo. Så har vi Viggo, som ejes af min Maja. Og så har vi Mauricio, som er min lille søsters. Mille. Han er også min lille søsters. Trunde og Tristan, som er søskende. Og så har vi Mulle og Tutsi. Og her så har vi bare vandtræning. Og så har vi Rødhavn. Og ja, her har vi mange Rødhavn, den der plejer ikke så meget. Her på tiden, hvor der er sommer og sådan noget, så der er rød udenfor. Og så har vi fødderhummer. Og vi her har vi æbler. Og ja, det er vores normale fødder. Jeg skulle røde nogle fødderhummer. Bæren og nogle steder var og sådan noget ekstra udstyr. Men jeg vil godt bare med tage og så sådan der opstiller. Men så skal man bare tage lidt ekstra sådan. Og her har vi mors kontor. Og så er vi nok snart ved at være svære på vejs ende. Her har vi outletstallen. Men det skal lige sige, at det bliver tit bygget sådan en myt og sådan noget. Hvis det ikke bliver forbudt, så skal jeg nok vise det. Men her har vi den normale sådan frisyrbane, der plejer jeg ud i. Men ja, det var egentlig bare sådan den her lille barnetur. Hvad hedder det? Ja, jeg håber, at I nød på den her lille korte video. Eller korte video, det var sikkert mega langt. Men jeg ved godt, jeg nok ikke har gået så meget i detaljer og sådan. Men I vil bare skrive, hvis jeg har nogle spørgsmål eller noget og det hele. Jeg skal nok svare på alt. Men ja, tak for at I så med. Ses i min næste video. Hej hej.